Velkommen tilbage. Jeg afslutter den støbning, som Dan har lavet. Dan det har taget cirka 2 uger siden Dans optagelser. Og det er den her støbning her, med det kranie han lavede i leret og støbte. Der har vi fået det her ud af. Jeg håber I kan se det. Og så i den anden han lavede, der har vi fået det her. Håber I kan se det. De er så taget ud af de her støbninger her. Og det er faktisk ret nemt at tage dem ud af støbningerne. Det er simpelthen bare at tage fat et eller andet sted. Og så bare stille og roligt hive. Og så er der en støbning mere. Så skal man så bare lige rense den lidt for, hvis der sidder lidt gips tilbage eller sådan noget. Så cirka sådan derude lige når den kommer ud. Og så den anden. Jeg skal lige ud og skylle den bagefter, men her kan I også se den. Og så har man 2 former, man kan støbe flere ting på. Altså af samme ting, men vi kan blive ved med at støbe flere af samme slags. Så I kan eventuelt bruge mange af dem, hvis der er. Og så her, vi har vores svær her. At dem her, jeg vil forestille os at sidde her nede på pommeren her, på hver side af den. Så lige hvor den skal sidde. Det er op til en selv, men jeg tror vi sætter den sådan her. Så den kommer til at sidde sådan her. Nede på. Mens den anden her, at den er rent med at skulle sidde her. På hver side. Så tager jeg lige min saks her, og så klipper lidt af overskuden af. Så papiret heller ikke kommer med. Sådan der, så er den klippet til. Det er bare sådan groft. Sammen med den anden her. Så er den sgu også. Og jeg har papir på bagsiden her. Lige om at rense den ordentligt, så den får noget ordentligt at hæfte med. Og så den sidste her.
den er også lige klippet til. Nå, vi er lige gået og rense, og det tror vi lige tager ud. Og det er ret lige til, hvordan man renser den, fordi det er bare under vand. Og lige hurtigt skylle dem og knuppe dem lidt. Så hvis der er noget gips tilbage, så ryger ud. Nå, vi skal så videre til at lave lidt latex nu. Til at pålægge latexen på vores dør nu, som vi har limet og gjort ved. Det er skåret. Så kan være godt rundt i klar nu. Til det, der skal vi jo bruge noget. Her bruger jeg altså sort latex til at lægge som runder. Det er bare sådan et latex her. Og så bruger jeg sådan lidt sølvfarve til at prøve metalfarve. Så har jeg min pensel her. Jeg har et par bøtter, som jeg kan få latexen op i. Så har jeg også en lille bøtte, jeg kan rense en pensel i. Det var sådan set noget vand. Og så noget opvaskemiddel. Bare rigeligt er det i. Det kan nærmest ikke komme for meget i. Det skal man rense selv penslen i. Det er også en god idé lige, og inden du begynder at lægge latex på, så bare lige tage og næsten rense den lidt. Bare ved den i. Fordi så har den latexen nemmere ved at komme af igen, når du renser den. Og så er du bare tørre den. Så får jeg taget den godt, fordi skal jeg stikke sæbevand i latexen. Latex også. Så er det sådan set bare begyndt at smøre det på. Bare lidt af gangen. Jeg plejer altid at starte i spidsen. Det ved jeg ikke hvorfor. Det plejer bare. Og så er det sådan set bare at lægge det på. Der er ikke så meget i det. Det er bare så for at få et jævnt lag. Det skal altså ikke være for tykt. Fordi latex det kan danne bobler og sådan noget der. Og så ser det meget grimt ud til sidst. Her er sådan en lille fin tynd lag. Vi skal lægge flere lag, så det er bare i gang. Sørg for ved kanter og sådan noget der, og få jævnt det ud, så vi ikke får nogle fødder og løber og sådan noget. Jeg ved ikke, om der er nogen decideret teknik til at pålægge, andet end bare at holde øje med det og sørge for, at det ikke kommer for tyk lag på. Så her ved selve spidsen, eller den skærende del af sværdet, der plejer jeg altid lige at føre penslen over, sådan der en gang imellem. Fordi så kommer der ikke sådan en tyk pølse hen af, og det ødelægger sådan lidt lukket af det. Det tager noget tid, men ja, det gør det hele jo. Nu bliver det masser på. Det er jo det. Nu kommer man herned til sådan nogle kanter og sådan noget der, så bare dyppe ind i. Fordi hvis der er noget mellemrum, så kan latexen fylde ud.
God første lag. Det her stykke her, det giver jeg ikke før. Før jeg malte det her færdigt her, altså selve grunden det færdige. Det gør det meget nemmere, fordi der er ikke noget sted at holde på, lige så snart jeg begynder at male hernede af. Men bare husk at lige tage penslen ned, lige tage den lidt rundt. Sådan der. Og så er det bare at tage fat i hårdtageren. Og så. Det er rimelig nemt at se, når den egentlig er tør. Den bliver sådan helt mørk i det, og latexen den har forholdsvis lys i det, når man lægger det på. Og så skinner det ikke nær så meget. Og så selvfølgelig kan man mærke det. Hvis du kan sætte en finger på, uden at komme aftryk på, så er du i hvert fald godt derhen af. Det var første lag. Jeg lægger 5 mere. Så der kommer 6 lag runder i alt. Men nu skipper vi lige hen til, jeg har lagt 3, og så fortsætter vi derfra, for der skal vi have lagt dem her på. Så har jeg fået rundet selve klingen her. Den har hele den her del her, har jeg givet 6 lag, og så herfra og ned har jeg givet 3 lag. Det er så fordi jeg skal have sat dem her på. De her små støbninger vi har lavet. Og der har jeg så tænkt mig, at dem her bliver små, ja, hvad man vil kalde den, spidse. At de skulle sidde sådan her på den her del her. Så det vil jeg lige sætte på. Det er sådan set bare at sætte ned på, placere dem, og så placere dem ordentligt første gang. Fordi det klister herude til. Og det vil helst ikke af igen. Nå, prøv lige lidt gips. Crap. Nå, det gør ikke så meget. Og så er skelettet der. Det placerer vi så nede i bunden her. Hernede. Og så den ene side. Og få lidt detaljer på. Så gør vi det samme på den anden side. Nej, det er det samme. Og sæt det på. Der er en god idé, at der nok ikke er noget på bordet, noget latex eller noget af det, fra du har malet. Så du ender nok med at spille noget på bordet, men husk nu, du kan bare lige nulle det af. Men bare lige husk at tage det af, fordi sværdet det er meget, meget klistret. I hvert fald over for latex og sådan noget der. Så hvis der er små dråber af latex på, så klister det meget, meget hurtigt fast på sværdet. Og det er meget besværligt at få af igen. Så har vi fået lidt detaljer på her. Og så lægger vi så 3 lag latex ind over det. Bare i meget, meget tyndt ind over det her. Og så ude i siden lidt mere. Bare et jævnt lag og ikke noget med at lægge alt for meget på. Nå, så nu vil jeg lægge 3 lag mere på her. Og så skal vi lægge en anden farve på. Så fik jeg givet den de 3 lag ud over. Og jeg synes det blev okay. Hvis I kan se det. Kommer så lidt mere over. Og jeg tror jeg går væk fra det der med knoglefarven. Og gør dem sådan lidt mere røde i det. Så vil de her tegn her, så de sådan står mere ud i forhold til metalfarven. Og det er den metalfarve vi skal i gang med nu. Så har vi min bøtte her. Og en præfarvet her, som
Jeg bare har blandet. Og den skal også bare på samme måde som den sorte skulle. Og der igen starter jeg med den her del her. Giver den nok lag til, at jeg synes, det er tilfredsstillende. Det plejer tit at være omkring 2 eller 3 lag. Så plejer den at have den farve, jeg gerne vil have. Og det er bare tynde lag. Så er det så vigtigt her, nu når det sidste lag, at der ikke rigtig kommer så mange fejl i det. Fordi det kommer til at kunne ses meget nemmere end for eksempel hvis der var bruneren, der var nogle små bobler i, eller den. Fordi dem kunne man dække med mere grunder. Den her, den vil være svær at bare blive ved med at lægge mere og mere på. Det kan man jo godt, men det er jo besværligt. Fordi den sorte, den dækker langt bedre. Sådan der. Ned og rense den. Ja, så er det første lag sølv her. Eller metal. Og jeg kan se effekten af det. Jeg har en rimelig hurtig effekt på forskellen i farve. Altså, I kan mærke til det sorte her i forhold til selve metalfarven. Men jeg tror ikke, det er lag mere, fordi jeg kan se en masse sorte streger i selve metallet. Det kan godt være, at man gerne vil have det jo. Det bestemmer jeg selv jo. Så har det lidt mere grovt og agtigt. Og det er faktisk også fedt nok. Så nu vil jeg bare gerne have lige det ekstra lag. Så det var bare samme måde. Så for at lægge et pænt lag. Fordi det er virkelig det her, der skal ses. Så fejl det vil fremstå langt tydeligere.
Sådan. Det er nemt at se den over, at den er ligesom lige blevet malet på. Så læg mærke til den lige om lidt, når den er tør. Så kan man tydeligt se forskel. Man kan allerede se nu, at det begynder at tørre. Så har han fået den fra med. Nu mangler vi kun den der del og den der del. Nu skal vi så undgå at male selve kraniet her. Ja, og så vil det lige selve formen, der stikker ud. Den skal vi undgå at male. Den skal have en anden farve. Vi gør ikke så meget, fordi vi går efter med den røde, så den kommer til at dække alligevel. Men jo mere der kommer på, jo flere detaljer mister man i selve støbningen. Ja, se. Og prøv at undgå så meget som muligt at ramme det. Sådan. Så skal støbningerne bare have noget farve. Jeg har sådan en lille pille, som jeg bruger til det mindre arbejde. Ja, min telefon gik så død under optagelserne nu her, så den ene side, den blev færdig, men det har jeg så ikke fået filmet, men det gør ikke noget, fordi vi har jo den anden side. Det er ligesom selv sagde, var, at jeg har den her lille pensel her, og så har jeg den røde latex, og så handler det bare om, at det her ende her, den er bare om ligesom at få malet den del, uden at selvfølgelig røre det andet her, fordi vi skal kun have rød på det der. Og så her, så er der jo ligesom nogle øjne her, der er noget næseværk, øje, og så er der ligesom et mellemrum mellem tænderne her, ligesom et gab, det lader være sort, og så resten, det bliver rødt. Den anden side fik cirka 3 lag, så det skal den her også have. Nu fordi sådan så håndholdt, og den er sat til strøm, så er jeg så nødt til lige at springe i det. Men det gør ikke noget, fordi det eneste jeg gør, det er at male nogle tynde lag på. Og så både her og her. Og så ser jeg, hvordan det ser ud lige om lidt. Så I skal ikke tage det her fnuller her, det er simpelthen fordi jeg er i gang med at lave læder til. Så nu når jeg skal gøre det på den måde, så vil jeg lige hurtigt forberede til det. Nu har den fået den røde. Jeg synes faktisk, det er blevet okay. Så rimelig læder ud. Det kan jeg godt lide. Det er simpelthen bare fået 3 lag. Det kan godt være, at jeg ender med at skal give flere. Det kan være, at jeg giver mindre. Det er indtil jeg synes, at den farven den er nok. Og så er der simpelthen det her stykke læder her. Det er skåret sådan en lille smule nedad, altså spidst i hver ende. Og så er den skåret nedad, og så lige, og så op igen. Det er sådan set bare den måde, den skal gøre på. Og så vikler man det rundt om selve håndtaget ved at have den lige kant her. Den ligger vi lige sværet indtil. Det er jo simpelthen den lige kant, sådan der. Og så sådan han bare ruller rundt over. Og inden jeg egentlig gør det, så tager jeg lige og lægger en lille smule lim der. Bare en lille smule kontaktlim. Og her. Så den binder godt.
rører den ligger af. Og det gør jeg også i den anden ende. Men jeg tager lige og giver lim på det der, så det på, ruller det et stykke heroppe af, og så viser hvordan jeg afslutter det. Okay. Nu har jeg så viklet det stramt om hele vejen op. Og nu skal jeg så lave afslutningen. Jeg bukker det her stykke tilbage her. Og så synes jeg, laver den her fold her. Og sørger for, at den ligger rigtigt. Og så folder jeg det sidste stykke om. Herom til. Det er meget svært at gøre med en hånd. Man folder simpelthen det her stykke her. Og så når du kommer herom til, hvor de mødes igen, så skal du bare lægge den tæt henad. Jep, det er helt sikkert et arbejde, man gør med 2 hænder der. Men så hen. Håber, I kan følge med det her. Det her, det er ren kærestliv. Eller ren kage, skulle jeg nærmere sige. Okay. Nu har jeg foldet den om her. Det bliver så ikke så pænt det der, men det retter jeg lige om 2 sekunder. Så skal det her simpelthen foldes op, så det dækker ud over det her. Sådan der. Så er håndtaget lukket af, og sværdet er nu færdigt. Kan vi lige se, om jeg kan få det ordentligt. Sådan der. Det var sgu nemt nok, var det ikke? Held og lykke med jeres egen sværd, og håber på, at I kan bruge guiden. Husk at tjekke min hjemmeside.